Det spørgsmål, man kan rejse om det billede, som medierne, de danske medier giver af muslimer, det er, om det er en slags fake news, der kommer. Det er i hvert fald det, som mange islamforskere vil sige. For eksempel den amerikanske forsker John L. Esposito, som siger, at når vi i dag taler om muslimer, så taler vi ikke om almindelige mennesker, der praktiserer deres religion. Vi taler om karikaturer, som vi nægter at forstå indgående. Altså, han siger, at det er i virkeligheden ikke et reelt billede af muslimerne, vi får, men det er karikaturer af dem. Det er som om, at et begreb, et bredt begreb om muslimer bliver kogt ned og skal gælde for hver enkelt, for den enkelte muslim. Som om de flere millioner muslimer, de flere hundredtusind muslimer i Danmark, kan sammenfattes under et muslim. Og det, jeg synes, jeg gerne vil undersøge i den her bog, det er, om det også så gælder i Danmark. Hvordan står det til med synet på islam i Danmark? Kritikere af synet kalder det i hvert fald for et fjendebillede og taler om en stigmatisering af muslimer. Og det skal den her bog prøve at give anledning til, at man kan diskutere, tage stilling til og drøfte med hinanden. Og i det hele taget sætter udgivelsen spørgsmålstegn ved alle sætninger af typen, som islam er sådan og sådan. For islam er ikke noget bestemt. Islam findes ikke, er det blevet sagt. Der findes forskellige tolkninger af islam. Der findes forskellige versioner af islam. Men sådan er det ikke i medierne. Det bliver næsten overset i medierne, at man ikke bare generelt kan tale om islam. Det gør os ikke ret mange overvejelser i medierne over, hvad det overhovedet er, man mener med islam, når man bruger det ord. Hvad det overhovedet er for en version, man taler om. Måske fordi der i rigtig, rigtig mange af de artikler, som vi har undersøgt i medierne, ikke rigtig er et kendskab til, at der er et forskelligt og meget nuanceret billede af, hvad islam er. Det er i medierne, som om man ikke søger at skabe det nuancerede billede af islam. Og det er i medierne, som om man ikke rigtig reflekterer over, hvad det findes af forskelle i f.eks. kategorier af islam.